Brian er i hans episode. Der skal ske det, at jeg gerne vil sige velkommen til. Og, jamen, der skal også mere ske, Brian. Hvad siger du? Nu er Maja her jo ikke, så vi kan ikke snakke om, hvordan det går i Gexas og Majas parforhold. Det er rigtig ked af. Jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til at få en ny opdatering omkring det. Ja. Benny, der kan give dig en opdatering. Din villager, der skal passe din farm, han står uden for farmen. Ja, nej, han, det, det er hans ven. Ham der, min villager, det er ham den fulde. Nå, gutter, kan vi eventuelt mødes oven på Gexas bygning? Altså den nye fabriksbygning, han er i gang med. Hvad det er? Det er bare fordi, hold nu kæft, Benny, kom nu bare. Og I skal, ja, I prøv, hvis I vil have det sjovt, så skal I lige tage nogle iron ingots, nogle guld ingots med, og nogle diamanter, og nogle emeralds. Men jeg har det ikke sjovt at købe ting i din. Nej, det er jo ikke fordi, I skal købe ting. Jeg forklarer, vi kan bare lige mødes. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad fanden skulle vi ellers, hvis vi skal have diamanter. Prøv at høre. Kan du tænke, der er drej på, Brian? Der er ikke penge ved. Nej, der er ikke nogen, der tvinger til noget som helst. Jeg vil bare give et tilbud, og så give tage det, eller lade være. Så vi skal sælge. Et tilbud, siger du, ikke? Nej. Så vi skal hen og købe et eller andet, mand. Nej, altså, jeg forstår ikke, hvor det der, det kommer fra. Hvad er det for noget, altså? Jeg tager alt mit shit med, Brian. Okay, helt vaskeligt med. Jeg har én diamant med. Én! Jern, han har garanteret lavet os en fælde, mand. Diamant og emerald. Fælde, det er det, man kan bruge. Og så dør vi med alt vores shit. Nå, jeg ved ikke, hvorfor er det, Benny, han piver så meget, mand? Kan vi bruge noget? Altså, jeg kan ikke. Ja, fej. Det er jo fordi, jeg har lavet noget særligt. Og jeg er faktisk ret stolt. Hvad har du lavet? Jeg kan godt lige vente på os selv. Jeg er nødt til at vente til de andre her, de kommer. Altså, de tager jo helvedes tid om en. Nej, det er ikke. Det er jo fordi, jeg faktisk har noget til at have, jo, for helvede. Hvorfor er jeg ikke så høj i dag? Det er helt vildt. Hvad skal der ske? Hvor er I henne? Op på Gexas lille bygning der. Gexas, ja. Hvad fanden, altså? Prøv nu at finde. Bare med kompressorerne ikke virker, altså. Kunne du gå på værkstedet og slukke for den? Nej, jeg er også gået lidt ned. Nå, hvad så? Hvor skal vi dykke? Jamen, vi venter jo på Gexas, ikke? Jeg skal lige ind og skrue lidt på maskinen. Men jeg vil bare lige høre jer. Nogle gange, når man går rundt herinde på GH og arbejder hårdt, så har man brug for noget. Man har brug for lidt fritid. Man har brug for at slappe lidt af. Kom, nu kommer Gexas også. Så følg med mig, ikke? Jeg plejer at logge ud, når jeg har brug for det. Ja, men nu har jeg, Brian fra Danevang, fundet en måde, så I ikke behøver at logge ud. Velkommen til i BFD-distriktet, by the way. Og så lander vi lige her. Nej, nu skal I bare sløje. Et distrikt lige frem med egen mur. Ja, lige præcis. Men prøv at se her. Så er vi i sommerhus, hvor vi kommer ud. Nej, hold nu kæft, ikke? Nu vil jeg lige fjerne mit ikke åbent menuskilt og mit adgang forbudt skilt der, fordi velkommen til. Og her har vi mine spillemaskiner. Det her, det er selvfølgelig den fulde sømand, værtshuset for søde og rare gentlemen. Og det er altså et baglokale, som man ikke skal gå ind i. Nu skal jeg lige forklare jer noget. Det her, det er mine spillemaskiner. Og hvis man sidder her og får sig en kold øl efter en hård dag i minen, så kan man spille lidt. Og hvad man kan vinde, altså hovedpræmierne står ved siden af hver spillemaskine, og det man satser, det er det, der er i itemframen. Og måden man satser det på, det er ved, at man kaster sin indsats ned på gulvtæppet. Og den tager kun en af gangen. Jeg demonstrerer lige her. Så kan vinde, hvad kan du vinde der? Du kan vinde diatus og diasvær. Wow. Og så får jeg også gevinst ned i hopper ned. Hold op, hvor jeg var heldig. Nej, du vandt en sugarcane. Hvor er du heldig? Fedt, hvor du diamant på min sugarcane. Hvor er du heldig? Ej, kæft. Så sagde vi lige, at jeg fik diamanten tilbage, fordi det var sådan en prøve, ikke? Nej. Jo. Nej, det er jo ikke en prøve. Den er åben. Det er åben. Så vinder du det der. Nå, har du vundet, Gex? Jeg skider mig en fucking jord, redstone og crap, man. Jord. Det er sgu da dejligt. Der står gevinster potion of health for iron blocks. Hvor vil du jord alligevel? Jamen, det er hovedpræmierne. Det er gevinster. Jo, fordi alt andet er nitter din kejle. Fat nu noget for helvede. Men jeg kommer til at claim. Brian, jeg kom til at smide det, jeg havde vundet, som jeg ikke vil have dernede i os. Ja, det gør ikke noget. Det er fint nok. Okay. Jeg har nemlig filtreret det fra, så den kun tager indsatserne. Den vil kun modtage indsatserne. Alt andet, det bliver bare væk. Hvorfor? Nu har jeg taget 13 stacks diger med, og så det, du fortæller mig, det er, at jeg siger bare, at hvis I har brug for... Hvorfor virker ikke nu? Jamen, altså, hvad er det, der ikke virker? Nu virker den jo ikke. Hvad er det, der ikke virker? Der er snyd med det. Kaste, Benny! Hvad fanden er det, du ikke fatter? Jorden, jo. Kaste på jorden, for helvede, mand. Okay, hvad vandt du der, ikke?
Gulerod. Hvad er der så herinde, Brian? Hvad er der så herinde? Jamen det her og det her, det er, så, det er ikke lavet endnu. Men meningen er, at der skal være et baglokale her, hvor jeg laver en vinstue, så nede i bunden, eller en vinkælder er det nok nærmere. Hvad fanden? Gider du lige komme ud? Dit sorte og røde svin! Han skal se, hvordan det virker, hva'? Han skal ind og snuse på det. Han skal ind og vende diamanterne. Han skal ind og vende diamanterne. Okay. Hvad fanden? Nej, men jeg havde godt regnet med, at du ville bruge en dispenser randomizer til ligesom at vælge, hvad det var. Og så du samler alligevel krabbelstål, mand. Hvad fanden? Kom så ud med dig, Kix. Ja, jeg skal nok komme ud. Jeg skulle bare lige se, om det virker, Brine. Pisse fedt præmie, man venter. Jeg kan ikke samle det op, fordi min inventory er fyldt. Jeg har samlet det. Et stykke kropstående igen, man. Hvad sker der med lort, altså? Okay. Men så meningen er, at så vil jeg lave en vinkælder hernede, og så tror jeg, at måske hvis man er heldig, hvis man er rigtig heldig, og hvis man er VIP, at så kan det godt være, at der kommer til at være en lille hemmelig indgang dernede, hvor man så måske kan vinde store præmier. Og hvad er det så? 2 sugarcanes, eller hvad? Hey, nej, jeg tænker, at det skal være nogle... Jeg tænker, at man skal kunne vinde en egen blok, eller en diablok, eller et eller andet lignende. Ja. Det kræver selvfølgelig større indsatser også, det er klart. Så vandt man lige sådan en health potion der, hva'? Ja, det er jo. Hvorfor fanden er det for noget dirt piss? Hvor er det dirt? Diamant, Lekix! Sådan! Har du vundet? Prøv lige at... Lækkert! Så blev du lige pinden der. Ja, vi har jo inventoryet fyldt med diamanter, jeg har ikke plads til noget! Se, hvor lækkert! Prøv lige at overveje, hvor mange diamanter der skal til for at lave sådan et par der. Sikke en... Det er godt, det der gæst. Sikke en præmie, ellers. Hvis man skal tømme ryggen, kan man jo lige gå hen også lige og... Det kan man ja, det er rigtigt. I skal stoppe jer selv. Hvem er det, der bare placerer bloks her? Hvad fanden? Når man har været ude... Lort der, altså. Når man kommer herind efter en dag, har været ude og mine, og så lige... Ja, du er så høj, Promi, det gør lidt ondt i ørerne, når du råber. Meget høj. Hvorfor er det? Jamen, jeg ved det ikke, jeg sagde det også før, det gør meget ondt. Har du været inde på Tomman ved at købe noget nyt lydstyr? Nå, det er faktisk et par dage siden. Hvad så? Men Brian, som de her repræsentant, så vil jeg da gerne overdrage den her. Hvad er det? En spilletilladelse. Tilladelse til casino. Tilladelsen omfatter spil, roulette, blackjack, baccarat, punto, banko, poker og spil på gevinstgivende spilleautomater. Herudover omfattes også alle andre spil, der har element af såkaldte kombinationsspil, som f.eks. backgammon, whist og gættekonkurrencer. Denne tilladelse er udstedt af spillemyndigheden, Diaklubben. Hvor er det skønt. Tak for det. Den skal jeg selvfølgelig op og hænge på væggen. Det er ikke på mit kontor, der plejer at Nej, for der står et Diaklubben af spillemyndighed. Sådan, Benny, hvor er du heldig. Benny er også det største gamer. Benny, han er faldet i min fælde. Benny, han er faldet i min lille fælde. Det er dejligt. Hvad fanden er det? Det er bare for syns skyld, du ved. Fordi inden i om tykken, så kan man sådan lege. Hey, så trækker jeg lige håndtaget. Det er bare sådan, at det kunne se det. Ej, men hvad fanden? Der er ikke noget, der tager guldrødder. Du skal bare blive ved, Benny. Du skal bare blive ved på et eller andet tidspunkt. Så skal du den store præmie. Ja! Yeah! Hey! Sådan! Sådan! Hey! Et iron chest. Ja, nej, hvor er det lækkert. Der var mending på alt muligt. Er den godt på mig, eller hvad? Den er pisseflot. Den er som syet til dig, mand. Det er projekt 4, det er måske ikke lige det vilde, altså. Nå, nej, så kan du kombinere det med nogle af de andre, du kan vinde dig i. Der er mange gode forskellige dernede, så det er rigtig skønt. Nå, men så det... Ja, men 2 health points, det er ikke 2 health points. Ja, du har fået 2 health points, det er rigtigt. Der er kraftigt med diamanter med tilbage igen. Men altså, planen er så, at så vil jeg så udvide det, der kan sige, jeg skal i øvrigt lige have tjekket, om der er nogen, der har købt mænding. Det er der sådan nok. 3 health potion der, mand. Benny, han vinder bare for vildt. Da kæft, mand. Benny, du kan godt klare, jeg har en fabrik. Jeg spytter dem derud, ikke? Benny. Benny. Ja, det er jo ikke det samme som at vinde dem, Gex, vel? Nej, det er rigtigt. Og betale overpris. Det er da ikke overpris. Sikke en gevinst. Jeg skal lige have hængt den her op. Hvem er det, der sidder og tyser? Hvad skal ske? Det er fucking kopstolen igen, altså. Fanden, altså. Jeg skal lige have hængt min spilletilladelse op her. Hvorfor sidder du og nyser tyser, Gex? Det er sgu nok gennem mig. Er du en tysnyde? Hvad fanden Redstone, mand? Hvad fanden skal jeg bruge i lort til? Hvad fanden satan, Benny? Hvad fanden er det? Jeg er personligt fornærmet nu. Hvordan er det? Kan man egentlig se, at den... Nej, man kan ikke se, hvad den hedder længere. Den skal i en anden vildt, hvis der er.
Nå. Ej, men hvad fanden? Så smider jeg den bare i en anden, eller kalder den, for jeg skal se, hvad. Så vil jeg sgu da vinde nogle seedantons. Altså, ja, ikke også? Heller, ja, ja, lige præcis, lige præcis. Bare bliv ved, Benny. Bare bliv ved. Den der bold der. Du må sjovt til mand for mig, altså. Ah, men hvad? Jeg skal lige ned og kigge. Hvad siger du, DG? Den der bold, Benny, han er ved at bygge dem, der er ikke bygget noget. Bruger han altid tid det? Ja, jeg har ikke mere nu. Prøv, kan du ikke nu Diak låne eller sådan noget? Nej. Hvad har du Diak? Bare lige bare lidt til morgen, ikke? Bare lidt til morgen. Nej. Han skal bare lige, han skal bare låne den til i morgen. Bare lidt til morgen. Pum. Det. Så. Bare, til, bare til morgen. Kan du slå? Gik, så du ikke masser diamanter på dig, hvor blev du af? Hvor fanden er det, jeg skal gå hen? Ja, vi er skrevet, mand. Vi er slet ikke at hænge af den lort der. Vi er i gang, mand. Vi er i gang, mand. Hallo? Jeg troede lige, vi hyggede her, mand. Og så ikke bare skrevet, mand. Vil du være Benny? Benny, jeg er her i ånden. Ja, du er dårlig ånden, du er i. Nej, jeg skulle bare lige... Hvis de andre skriver, så går jeg, så går jeg også. Nej, jeg er lige her. Jeg skulle bare lige tjekke noget i baglokalet. Så det. Jeg har det ikke mere på mig. Nå, det er fint. Og så har jeg fået det ud af det, jeg skulle. Men det er dejligt. Så der har jeg lige, tjent lidt guf der. Så det er skønt, det smider vi lige. Jeg har fået ordnet mit filter, langt om længe. Så har jeg endelig fået koblet noget på alt. Så hele pisset bliver sorteret ud, og det er dejligt. Har du ikke gjort det indtil videre, Brian? Nej, det fik jeg først ordnet, var det ikke? Dag eller i går, jeg kan ikke huske det. Det er ikke så længe siden i hvert fald. Og så har jeg endelig fået filtreret mit ovensæt. For helvede. Endelig fået ordentligt mit... Ej, men altså... For helvede, Brian. Men det er fandme da heller ikke nemt, mand. Her sidder man der bedre i penge fra sine venner, der har gamblet. Altså. Ej, men altså... Hvad gør man? Jeg mener, når, jeg mener, større udbøde, ja. Det gør det ikke det, altså? Jo. Altså, I er jo vinderne i sidste ende. Altså, jeg er jo bare... Apropos det der med at bade i penge, så kunne jeg egentlig godt tænke mig, når vi engang er klar til det lige, at måle de igen her på et tidspunkt. Ja. Jamen, okay. Herinde, der har jeg fået lavet mit ovensetup, og det endelig kom til at virke. Jeg fandt ud af, at jeg havde sat et filter på her, som gik ned og mødtes nærmest med den her bare sådan ved siden af. Og de buggede sgu hinanden, så jeg har været nødt til at lave... ja, det er en lang støj. Men jeg har lavet, det virker det i hvert fald. Det kører bare derud. Det er pisse dejligt. Var der bug i pissen? Ja, det var der altså. Det var der. Og så, for fanden, så vil jeg lige vise. Fordi jeg har vist det på min stream et par gange. Men jeg tror ikke, jeg har vist det på YouTube faktisk. Min små flyvemaskiner der. Hvad er det, der foregår her? Benny! Benny, hvad fanden laver du med min villager? Hvad? Står der her? Jeg har sgu ikke noget, mand. Hvad snakker du om? Jeg er ikke gav noget. Er du brugt ind i nordkoreanske fangelejre? Han var i gang med at stikke af med min vending villager. Hvad fanden ville du da ind? Dit grønne svin! Nej, jeg skulle ikke være fedt lige kommet. Hvad fanden skal der ske? Har du fået villager? Nej, men jeg har ikke fået vist de her mine vejtasker. Planen er jo, når næste update til Minecraft kommer, så kommer der bambus. Bambus vokser helvede til hurtigt, og bambus det kan brænde. Og når... Jo, der er kæmpe farme herinde, mand. Hvad sker der for det? Hvorhen er det? Det er slet ikke shit, mand. Når du er inde... Du er så fuld af lort, Benny. Du er derinde. Du har lige prøvet at stjæle dig ind fra din kejle. Nej, det er ikke det, jeg snakker. Jeg snakker om din farme herinde. Ja, derinde, hvor villageren står. Ja. Dem her har jeg ikke set. Nej, men fuck du det. Men det er jo så... Nej, fuck det, mand. Hold nu kæft, Benny. Jeg kan bare vise noget frem for helvede. Så her der kommer der til at vokse bambus i vildskab, og så skal vi selvfølgelig have noget til at fælde det her bambus med. Hvordan gør man det? Men det gør man ved, at vi har det, der hedder en lille flyvemaskine. Nu har jeg så... Ja, nu kører den jo så, Brian. Ja, det er fordi, jeg skulle også lige have min... Det er fordi, jeg kom til... Det er, når jeg går i mit inventory, og så kommer jeg altid til at trykke et på tingene, sådan at det, jeg har liggende i mit første slot, det flytter sig hen der. Men ja, så de her maskiner her, de skal så køre frem og tilbage. Hvad fanden? Hvorfor vil du hellere vise det her? Hvorfor vil du hellere vise det der? En hvad? Jamen, de farm, du rent faktisk har lavet, der virker, altså med villagerne og dem der, altså. Det er fordi, det her, det synes jeg, det er ret sejt, og villagerfarm, den virker ikke helt optimalt endnu. Hvorfor ikke det? Jamen, det kan jeg lige gå ind og vise. Men prøv at se, så kører de frem og tilbage, og så fælder de bambus, som så bliver suget op, og minecart hopper nedenunder. Nej, men når det kommer, så virker det her bare. Så ligger de og kører frem og tilbage, bup, så kører de den anden vej. Hvis jeg får noget déjà vu nu. Ja, så lækkert. Ja, så lige venter på opdaten. Venter lige på opdaten, det kommer ja, det her også. Ja, det er nej, du skal da vise dem, du har lavet. Ja. Ja. Så herinde, der har vi jo så fået lavet noget farm. Jeg har gravet i en hel weekend, faktisk, for at lave det hul her.
Jeg tror faktisk, det var cirka en hel weekend. Og så der har jeg så villigt at stikke rundt. Planen er så, at jeg skal have lavet sådan, at jeg skal finde et spot, jeg kan gøre lidt mørkt derinde, så de kan... Hvad der fuck er her? Han ikke, han står og trailer med den. Du skal ikke trade med Bent. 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 Du gør det ikke. Jo, du gør, mand. Du trader med Bent. Jeg gør, jeg er fattig, mand. Jeg har gamlet hele væk. Lad nu være med at trade med Benny. Jeg kan ikke med ham, jo. Ja, hvorfor kan jeg så ikke åbne ham? Hvorfor kan jeg så ikke åbne ham? Fordi Benny er inde i ham. Nej, han løber rundt derude. Din fucking idiot. Gå da væk, mand. Gå da væk! Gix for helvede. Jeg har stadig penetreret ham. Jeg har stadig in his mind. Okay, så må jeg lige flytte dig på en anden måde. Sådan. Nej, her kommer jeg over. Her over ikke mere. Jeg er stoppet. Hvem er det, der er i ham nu? Der er stadig noget, der er i ham. Hvem er det, der er i ham? Det var mig. Jeg er ikke enig i band mere, Brian. Jeg synes bare, at jeg vil gerne anmode jer rigtig pænt om at lade være med at snyde. Fordi Bent Mending, han er min. Det er fucking snyde, når han er min! Gix, Gix, stop. Så er du sådan en slaveshandler og ting. Slaveshandler, kom nu her, ikke, Ben. Slap af, okay, jeg tror. Slaveshandler, så. Vi skal over i glasburet her, ikke? Hvad sker der? Ja, må man gå ind, eller hvad? Ja, det må du godt. Så bare gå ind. Bare gå op. Der, så går du. Grønne svin der. Men jeg skal i hvert fald finde et sted, hvor jeg ligesom kan gøre det her mørkt, så jeg kan få de her villagers til bare at stå og kaste kartofler ud i vildskaben. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Der er probably sådan et system. Hvorfor har du taget knappen af, Gix? Ja, det har jeg jo heller ikke, vel, hvis du kigger nøje på væggen. Ja, så sætter du den. Så vi fanger sådan en glasbue her. Det. Hvad for noget? Knappen af ud. Jeg ser bare, at de fanger sådan en glasbue her og hygger sig her. Ja. Nogen, der lige vil åbne. Ja, bare kom ud igen sådan der. Nå, ja, så der står de og hygger sig. Nå, men skal vi... det kan være, vi skal kigge på noget andet. Hallo. Oh, vi kan måske... Hey! Hvorfor fanden lå han? Så er der guldrød af den anden side. Idiot. Han har et meget større inventory end villagers. Åh, og klar, hvor mange kartofler han kunne have på sig. Han er jo fuld. Fuld af kartoffel, jo. Det er et rigtig flot sted. Benny, jeg skal lige vise dem op, for at komme her. Ja, Benny, prøv at se, hvad det kan vise. Prøv at du lige går indenfor. Prøv at gå indenfor. Nej, jeg var det. Nej, det er sådan. Jeg skal lige på den. Det er totalt sejt. Nej, Benny, prøv lige at se herovre. Der er guldrød. Lidt for en pumpkin pie derinde. Lidt for en pumpkin pie derinde. Fandt du en pumpkin pie herinde? Ja, jeg gør så. Pumpkin pie. Ja, okay. Interessant. Ja, du skal bare lede efter den, Benny. Nå, men det kan være, vi skal smutte et andet sted hen, tænker jeg. Er der et eller andet, vi skal kigge på? Kom, Benny. Kom. Kommer jeg lige? Yes. Hallo. Så jeg tænkte, at vi kunne... Hvad for noget? Hey! Hvorfor? Hvad er det, Benny? Hey! Nå, men mens Benny han lige prøver, så man kan finde knappen, så der gerne sige tak for i dag. Det var rigtig hyggeligt at have jer med. Og vi er, nej, hvor vi andre, vi bare skal hygge os nu, og Benny er der. Kom nu, man. Der er de her knyder sammen. Prøv at se. Hej, hej. Nu hvor Benny er blevet sindssygt afhængig af mine spillemaskiner, vil han mon så bruge mere tid på at mine. Bliver Gexmund den nye borgmester oven på Majas redselsregime, og har DG tænkt sig at blive ved med at bygge nedrivning svære bygninger lige midt i Spawn? Har Promigmon opfundet en AI-bot til at have det sjovt med volumen på hans mikrofon? Find ud af svarene på disse spørgsmål og mange flere i næste episode. Måske.